Et hårdt stød fra. Og hvad så? Hovederne sammen. Han giver igen Lukas. Og det er den hjerte, vi kender. Det er også god defensiv af Lukas, som bevæger hovedet godt. Den sad fra Lukas og siger. Igen. Allan er presset. Yes. Han skal bare fortsætte. Han har ham ude. Allan ser træt ud. Og nu er der en tælling på Allan Malar. Og en ren lige højre. Den anden tælling over Allan Malar i den her kamp. Malar Beiner forsvarer. Hold nu op. Og nu bliver der Lukas med de sidste kanoner, og det slutter her. Sikke en underholdende kamp, og Lukas og Sira er overbevist om, han har vundet. Vi kan godt have vores tvivl hernede, men en ting var sikkert. Det var underholdende. Det kan de være stolte af begge to.